Ja, nu har jeg fået fat i Mads Nanner på Sønderfestivalen, og Mads, det første spørgsmål, jeg har til dig, det er, du har jo skrevet en sang om at være en elefant i en porcelænsbutik. Ja. Hvordan i alverden fandt du på den sang egentlig? Jamen det gjorde jeg, fordi at jeg var ude at spise med min bedste ven. Eller det passer faktisk. Jeg var ude at spise med en pige, som jeg var meget forelsket i. Og jeg følte mig rigtig klodset, fordi jeg kom til at vælte et glas vin ud over hende. Og så vi fik sådan en træretters menu, hvor der var pesto blandt andet til forret. Og efter desserten var jeg lige ude og kigge mig selv i spejlet, så fandt jeg ud af, at jeg havde pesto i hele mit tandsæt. Så det var jo sådan lidt pinligt. Og så dagen efter var jeg ude at spise med min kammerat og fortalte ham om den her oplevelse. Jeg sagde, at jeg havde følt mig som en kæmpe elefant i en glasbutik der. Og så sagde han, der har du da en sangtitel. Der skal du da skrive en sang om. Og så gør jeg det. Havde du så regnet med, at netop den sang blev et kæmpe hit? Det er jo svært at sige. Jeg vil da sige, at dengang at den var færdig og færdigindspillet, så synes jeg, at jeg kunne høre, at der var et eller andet særligt over den, men det er jo altid, det er jo også, det er jo ikke en selv, der er herover, det er altid, det er jo også dem, der spiller den i radioen og publikum, ikke mindst. For noget tid siden var du med i Toppen og Poppen. Ja. Og der var du sammen med blandt andet Sennemundsen. Hende har du faktisk skrevet en sang til, nemlig den der sang, der her overgiver dig langsomt. Hvad er det for et forhold mellem dig og Sanne? Jamen, det er jo først og fremmest et venskab, hvor vi faktisk på en eller anden måde er blevet mødt hinanden gennem en sang, og er blevet forbundet via den. Så er det jo også et venskab, som bygger på en stor respekt for hinandens stemmer og musikalitet. Og man kan da godt sige, at hun sådan lidt på en eller anden måde har været, hun har jo, da jeg var med i Toppen med Poppen, rigtig sød og god til at rose mig, og også på en eller anden måde sætte sit stempel på den, jeg var. Så det er jo et stærkt og et godt bånd, jeg har til hende. På det nye album, der går du så en anden vej end Sinner Sundvejder-vejen, som folk egentlig kender dig for. Hvad er egentlig den egentlige årsag til det? Jamen, det er jo mit femte album, og jeg tror, jeg synes er rigtig vigtigt, både i mit professionelle liv og i mit private liv, det er at blive ved med at være nysgerrig. Og derfor synes jeg, jeg havde lyst til på den her plade at prøve at udforske min musikalitet i nogle andre retninger, fordi jeg elsker meget forskellig musik. Så det er sådan en del af en rejse, og jeg vil jo gerne lave musik hele mit liv, og så tænker jeg, at det er vigtigt en gang imellem at tage nogle skridt og udvikle sig. Så vil jeg sige mange tak, fordi du gad det her. Selv tak. Det var rigtig hyggeligt.